Velkommen til en præsentation af et rigtig godt spil, der hedder Den Fortryllede Labyrint. Det er et spil, hvor vi har nogle faste brikker monteret på en spilleplade. Der er 1, 2, 3, 4 gange 1, 2, 3, 4. 16, som er monteret på pladen, og så har vi i alt har vi så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange 7, 49 brikker, spillebrikker på spillepladen. Så har vi de resterende brikker, som er flytbare. Dem lægger man lige ud her. Og de skal blandes med bagsiden opad. Og så blander vi dem lige. Og så tager vi brikkerne og lægger dem i tilfældig rækkefølge. Uden at kigge på dem, så vender vi dem og lægger dem på spillepladen. Og som vi kan se, så er spillepladen fyldt med brikker, og der er en brik tilbage. Det er en tilfældig brik. Og den skal bruges til at flytte rundt på brikkerne. Man kan se på spillepladen, at der er nogle pile. Og det er der, hvor man så kan rykke med brikkerne, og der hvor der er faste dem, kan man så ikke rykke med. Reglen er, at hvis man rykker en brik eller i en retning, så må den næste spiller, så falder den brik ud på den anden side, og den næste spiller må så ikke trække tilbage, men man må godt fortsætte og skubbe videre. Og som I kan se, så er der en rød her, og der er en gul her, og der er en blå her, og der er en grøn her. Og det er de fire spillebrikker, der er i spillet. Det vil sige, at det er spil til fra mellem 2 og 4 spillere, der kan spille det her spil. Og vi har nogle spillekort, som repræsenterer brikkerne. For eksempel det her motiv, det er her på spillepladen, og der er i alt 24 kort, det vil sige 24 motiver, og man blander hurtigt kortene, og så deler man dem op i, hvis nu er der er to spillere, to lige store bunker, og når det er på plads, så vælger man hvilken brik man gerne vil have via lodtrækning. Er den mest retfærdige måde at gøre det på. Og spiller 1, den første spiller trækker det øverste kort i bunken og ser på sit motiv uden at vise det til sine modstandere. Fordi strategien er, at når man rykker på labyrinten, så kan man enten lave en vej til sig selv eller blokere vejen for sine modstandere. Så hvis spiller 1 trækker det her kort, og spiller 1 er grøn,
Så kan vi se, at vi skal over mod den her. Så bliver den lagt tilbage på bunken som det øverste kort, og så gælder det om at prøve at finde vej. Så jeg spiller et, prøver at komme videre og laver en vej her. Så kan man komme hertil, og så skifter turen. Det vil sige, at man starter med at skubbe til labyrinten, og så rykker man med sin spiller. En anden situation kan være, at man står for enden af et spil, eller ud for enden af labyrinten, og så bliver man skubbet ud over kanten. Det der så sker, det er, at man ryger om på den anden side af labyrinten. Og der er lidt forskellige regler, som man kan spille med. Det er, at hvis man bliver skubbet ud over kanten, så kan man, hvis man selv gør det, så slutter en spil, og man kan ikke rykke videre. Men man kan også spille med, at man bliver rykket ud over kanten, og man så kan fortsætte sin tur, og så rykke med sin brik. Spiller 2 gør det samme, trækker et kort, og prøver at komme hen til sit mål. På et tidspunkt, når hver gang man så har kommet hen til sin mål, lad os sige, at spilleren er, så viser man sit kort frem, og fortæller man sig, og så trækker man et nyt kort, og så prøver man at komme videre til sit næste mål. Lige så snart man er kommet i mål med alle sine kort, så gælder det om at komme tilbage på sin briks farve. Den er grøn, og så skal jeg tilbage til grøn her. Lige så snart jeg kommer tilbage til grøn, så har jeg vundet spillet. Man kan sige, at strategien for modstanderne på det tidspunkt er at blokere vejen for spilleren, så man ikke kan komme i mål. Det var lige en kort intro til et fantastisk spil, som kan udfordre de små og de store hjerner. God vind med spillet. Hej igen.